menneskeåben. Det vil sige, ligegyldigt hvor mange tilbøjeligheder vi har til at klassificere, identificere det andet menneske gennem billeder, så skal vi holde fast i islams og jødedommens billedforbud over for det andet menneske. Vi må ikke gøre noget billede af det andet menneske. Vi skal lade det andet menneske flyde, lade det være åbent. Og dermed skal vi fokusere på, at det der foregår, når vi taler med et andet menneske, er en erfaringsberigelse, som har karakter af en begivenhed, som foregår imellem os. Ingen af os ejer det, men det sker. Men vi skal lade det ske på en gavmild, eksperimenterende, søgende måde, sådan som blev udtrykt af blandt andet i jødiske filosof i moderne tid, Martin Buber, siden han også er mange andre filosofer og dygtige psykoanalytikere. Så vi skal prøve at lade være med at danne os de billeder. På den anden side skal man selvfølgelig have en fornemmelse af det andet menneske. For ellers kan man overtræde den etik og den ethos, der handler om, hvordan man gør en samtale. Men det er meget vigtigt i prototipten, at det er en adhortativ eller pararenesisk praksis, og adhortativ ikke adhortate, altså en opmuntrende, tilskyndende praksis på græsk hedder det pararenesis. Altså at man, skal tage det andet menneske alvorligt og tilskrive det bedre intentioner, end det selv anser sig for at have. Sådan så man bliver opbygget, når man kommer hos et andet menneske. Man bliver selvfølgelig også indirekte udsat for en reprimand, ikke? Fordi hvis man får tilskrevet gode motiver og ikke har dem, så lusker man derfra. Nå, jeg er ikke hestehandler for ingenting. Den gang, da jeg for mange år siden skrev disputat, der lavede jeg begrebet, som egentlig efterhånden er blevet rimelig kendt. Translotionalitet, det var faktisk en vittighed. Altså gennem talen, som knyttet til den engelske talehandlingsteori, der har det lokutionære, det fremsættende, der er en slå. Illokutionære. Nu sætter jeg mig på stolen, ikke en intention, og det perlokutionære, der var bare nogen, for fanden ville flytte den stol. Men så har jeg altså lavet en fjerde form, og det betyder, jeg ved først, hvad jeg mener, når jeg hører, hvad jeg selv siger. Og derfor er samtalen så vigtig. Vi kan ikke udforske hele vores eget bevidsthedsrum ved bare at tale med os selv. Vi skal have et vidne. Vi skal have et andet menneske, der tager os på ordet. Men det betyder ikke, at det, jeg siger, det gør det selvfølgelig også påvirkes af, at jeg taler med den anden. Det er før det trin. Det er så snart tanken bliver forvandlet til ord, og ordet bliver forvandlet, eller tanken bliver forvandlet til lyd, til noget fysisk gennem ordet. Så får jeg mig selv i hovedet. Og det er meget vigtigt også, fordi hvis jeg ved, hvad jeg selv siger, så ved jeg, hvad jeg faktisk siger til det andet menneske. Og der har man indtryk af, at mange mennesker ikke ved. Eller hviler i skøn uvidenhed om. Og det går så ikke, hvis det er ledere, især. Eller andre øvrighedspersoner. Godt. Åbenheden, det er at tage det andet menneske for positive varer, for gode varer, i højere grad end det måske selv gør, og det er at være bevidst på, hvad man faktisk står og siger. Og det er som filosoferne jo har sagt de sidste 100 år, selvom det er 200 år siden, eller 300 år siden, at for alvor begyndte at sige det, så kan vi jo ikke tænke uden sprog. Det er selvfølgelig noget, jeg har tænkt meget over, hvad det vil sige at tænke. Det kan man ikke rigtig finde af. Jeg vil sige, at man har sådan nogle planager af mening inde i hovedet, og så bliver det diskret lidt hen til en eller anden trakt, og så kommer det ud som en ordstrøm. Men hvordan det foregår, det skal jeg altså ikke huske. Nogle tænker i billeder, og nogle tænker i ord. Ikke? Men jeg tror, det er meget vigtigt, og det vil jeg også sige, at et hvert ord leder ind til, kan man sige, den indre buket af værdier, et menneske har. Jeg vil ikke sige, at det er et sprog, fordi det er underkastet. Det er ikke et selvstændigt sprog, men det er dog alligevel underkastet en form for logik, som sprogene også er underkastet. Og et sæt af meningsregler, en semantik, som man siger. Ikke? Der har en pragmatik, en semantik og en syntaks, men jeg har aldrig beskæftiget mig med Lecan, med hans måde at arbejde på. Men jeg mener, at hver menneske har en aksiologi, altså et hierarki af værdier, som kan skifte orden og indhold gennem livet.
Så jeg ikke mener, at man kan opfinde nye værdier, men et hvert ord fører ind til den aksiologi, hvis man er dygtig nok til at snakke med et menneske. Så man faktisk, altså man kan sige komma, eller man kan sige billethej, eller man kan sige, hvad ved jeg, altså konebåd. Og så føler man, at så ender man alligevel det rigtige sted. Men selvfølgelig gør det lidt hurtigere, hvis man siger det rigtige ord. Hvis vi skal igennem hele entomologien, men ikke insektlæren først, så går det ikke så godt. Så, nu vil vi tage et hvad hedder sådan noget, høvisk spørgsmål til det stakkels menneske, der kommer hernede. Og så vil jeg demonstrere på triptikken. Jeg vil sige, det vil nok sætte vejespor. Jeg tror, jeg har vi ikke frivilligt? Ja, stærkt. Sådan. Fint nok. Du er med på det under eget ansvar. Ja. Hej. Thomas. Thomas, ja. Så skal du bare tage en stol og sætte dig over for mig. Ja, så skal du bare tale højt. Jeg skal gøre det. Tak. Hvis I nu skal nå at snakke sammen også, og lige prøve det ved siden af, så bliver det den eneste samtale. Nu tager jeg en, jeg tit laver som introduktion til kunstnertikken. Jeg kan også tage noget helt tilfældigt. Ofte gør jeg det, at jeg vælger noget, der passer til den person, jeg snakker med, eller som passer til mine associationer. Men nu tager vi en læreranalytisk tilgang. Så jeg spørger, kære Thomas, hvordan hører du lyden af din egen stemme? Det har jeg aldrig tænkt over. Er det rigtigt? Ja, altså ved nærmere eftertanke, så måske lidt skærende. Ikke basfyldt, højt på mellemtonen og ja, de sådan høje toner. Det synes jeg jo ikke, men det er jo sådan, det vigtige er, hvordan du hører klangen. Ja. Hvad ændrer klangen? Det ændrer sig, når jeg bliver bevidst om, hvordan jeg taler, og fra hvilket udgangspunkt jeg taler, typisk i relation til en medarbejder, en kollega eller en kunde, for den sags skyld. Så har jeg lagt mærke til, at jeg bliver sådan bevidst om toneleje, og at jeg typisk så forsøger at gå et oktav eller to ned. Og jeg har så også lagt mærke til, og det har jeg faktisk fået at vide, at de pressede relationer enten i forbindelse med, eller pressede situationer enten i forbindelse med præsentationer eller faglige diskussioner i arbejdsregi, at jo mere presset jeg bliver, det der det skærende, det så kommer ind, ikke? At jeg har en tendens til at tage hovedet i min måden, som jeg pitcher næsten. Det er nok heller ikke noget tilfælde af siden, kan man sige, radioens opfindelse og brug i kommercielt sammenhæng, og selvfølgelig med tv også, så har reklamer, amerikanske reklamer, det er sådan den der basbariton, ikke? Det virker roligt og overbevisende. Det må være simpelthen noget rent fysiologisk, ikke? Det kommer så også af, at jeg i tidligere liv og i hobbyregi har lavet musik og hørt min stemme optaget, og det er jo altid en sjov oplevelse at høre sin stemme optaget i musikalsammenhæng.